Bonjour à tous et tous, on est aujourd'hui à Aalborg au Danemark. On est accueilli par mon collègue député européen Per Clausen. Et donc on va travailler pendant 2 jours au sein d'Aalborg sur ce qu'on appelle les Study Days de The Left. Et Per va nous en dire un petit peu plus sur le programme et sur ce qu'on va faire. Jeg er rigtig glad for, at vi har LEFT-gruppen samlet her i dag. I dag skal vi diskutere den politiske situation i Danmark og hvordan den hænger sammen med Danmarks rolle som EU-formandskabsland. Vi skal også ud og besøge en økologisk farm. Og i morgen der får vi en diskussion af, hvordan vi også i Danmark ser, at arbejdskraft, som kommer fra andre lande, bliver underbetalt og behandlet dårligt på arbejdsmarkedet, og hvad vi kan stille op med det. I det hele taget så håber vi på at få endnu bedre svar fra venstrefløjens side på den offensiv, vi ser fra de yderste højrefløjens side i Europa. De Aalborg à Paris, de Bruxelles à Strasbourg, on lâche rien pour nos idées, notre programme et nos valeurs. Et on continue la bataille. Merci. Thank you.